Jeg har oplevet Service Academy som super nemt at gå til, innovativt, meget nemt at komme ind i. Folk var på fra start af, fordi det var så nemt. Vi har som afdeling ikke som sådan nogen ekstern kundekontakt, så vi har brugt det rigtig meget til vores interne kommunikation, både til vores interne kunder, men også internt i vores afdeling, og have en fælles referenceramme at tale ud fra. Og det her med at have et fælles sprog har været rigtig vigtigt for os. Det har givet sindssygt meget at have de her referencerammer at tale ud fra og det fælles sprog. Det er rigtig nemt at bruge appen. Det giver rigtig god mening, og især som leder, hvor man kan følge med i hvor langt din medarbejder er. Du kan simpelthen gå ind og se, han og hun er på henholdsvis 75 og 80%, hvem du lige skal have fat i, hvem det er, der ikke lige når det på daglig basis, og hvem der tager det ugenligt osv. Enormt nemt at have med at gøre, men også selve brugen af det, altså se videoerne og komme igennem alle de her opgaver, har været enormt nemt på appen, og dem, som ikke har været trygge ved app, har haft en laptop-version, som de også har været rigtig glade for. Men min følelse er, at langt de fleste har brugt appen, fordi det er det nemmeste. Så de forandringer, jeg har kunne se, er rigtig meget den her fælles referenceramme, det fælles sprog, de her små hints, man får på daglig basis, altså kunne bruge dem. Jeg har lagt mærke til, at du ved, når man lige står ved kaffemaskinen, så er det dagens opgave, man lige snakker om.